flere, Chris. Flere. Hun kommer bare nogen. Jamen, de får dem ikke. Bare rolig. Ej, hvor ung. Ja. Så. Vi vil flere. Flere. Kom nu, hurtigere. Biler. Du kan ikke putte dem helt ind. Se, hvor mange du kan have sådan rundt. Ikke nok. Og så putter du dem ind. Oh yes, lad mig zoome. Jeg tror, jeg lader sig. Put den nu i munden. Smager kartoffel. Du skal ikke æde den, du skal putte den i munden. Jeg har på det.